Hej, det er Clovis igen. Hallo! Goddag! Velkommen! Til Monsun TV. Jeg hedder Victor. Og jeg hedder Oliver. Og i dag der har vi hele 9 indslag med til jer. 9? Og vi skal simpelthen starte med et fjæs. Men ikke hvilken som helst fjæs? No. Det er faktisk ikke engang noget med et fjæs at gøre. Nej, det er bare fæsere. Ja. Hvem kan lide dem egentlig? Ingen. De er okay at have. Ja, det er de i hvert fald. Og de har fået nogle nye regler. Og det har vi simpelthen lavet et indslag om. Lad os se, hvad det handler om. Inden julehandlen for alvor går i gang, skulle det være muligt at gå ned ad strøget uden at blive stoppet af den ene fæser efter den anden. Fremover må de nemlig kun stå på 10 udvalgte steder, hvor de skal holde sig inden for afmærkede områder. Vi har talt med Claus Bæk, direktør for Aarhus Cityforening, om det nye initiativ. Hvad er problemet med fæserne? Altså, problemet er jo, som de fleste bekendt, så er rigtig mange byens borgere, kunder, turister, trætte af at blive stoppet gang på gang, når man passerer de centrale pladser og torve i byen. Det viser alle undersøgelser, og derfor er jeg rigtig glad for, at der nu ligesom sker noget på området. Tænker du, det kommer til at løse problemet? Jamen, jeg tænker, at løsningen er jo, at fæserne fremover skal stå på bestemt afmærkede steder ude i kanten af tårne eller pladserne. Og ikke som i dag, hvor de stopper folk inde midt på selve gangarealet. Jeg tror og håber på, at det vil løse problemet, fordi så skal folk ligesom selv tage stilling til, om de har lyst til at tale med Kræftens Bekæmpelse, eller hvem det nu måtte være. Gode formål, som vi alle sammen gerne vil støtte, men så man ikke bliver stoppet gang på gang, hvis man måske allerede bidrager til en af organisationerne. Så det håber jeg meget på. Har du hørt det nye forslag om facerne? Ja, det har jeg. Hvad synes du om det? Det er rigtig godt, hvis man alligevel ikke kan fjerne dem helt. Så det er et stort problem, synes du? Problem er så meget sagt, men det er egentlig jævnt irriterende, når man færdes i midtbyen på daglig basis. Hvordan skal fæserne få fat i folk? Må de råbe efter os, eller hvordan tænker du? Nu er det her jo et pilotprojekt, og nu må vi jo se, hvordan at de agerer i byrummet. Men det er klart, at de kan jo tiltale folk på en pæn måde, når de går forbi. Men sådan råben og skrigen, det er jo nok heller ikke noget, der gavner organisationerne, hvis de tager sådan en model i brug. Og det tror jeg slet ikke. Hvordan tænker du, at de vil kontakte os nu, når de står ude siden? Jeg håber ikke, de begynder at råbe. Men så må folk jo selv gå hen til dem, hvis de er interesserede. Hvad skal du til for, at du vurderer det som en fiasko eller en succes? Nu er det jo først og fremmest byens borgere, som ligesom skal vurdere, om det her har været en succes for dem. Men jeg tror, at mange vil opleve, at hvis man kan gå igennem byen uden at blive stoppet gang på gang, så vil man opleve det som en succes. Men det er klart, at det her det er jo noget, der skal testes af. Og mit håb det er, at det bliver en succes, både for ISOBRO, for organisationerne, for byens borgere og kunder, så projektet måske kan føres ud i andre af landets byer, specielt i København, hvor det også er et stort problem. Hvorfor er det blevet prøvet af i Aarhus og ikke i København? Jamen, det gør det, fordi vi har været vedholdende fra Aarhus Cityforeningens side gennem rigtig mange år, fordi vi føler faktisk, at det her det også er en måde, hvor foreningerne ligesom skal se lidt indad. Så vi har gjort et stort stykke arbejde i at komme i dialog og være i dialog med ISOBRO, brancheforeningen, men så sandelig også med utrolig stor hjælp fra vores rådmand Benjamin Semsek og Aarhus Kommunes gode embedsmænd, som har været med til at udvikle det her projekt og finde de steder i en god forståelse med ISOBRO. Det var der nogle gode regler, de har fået sig, synes jeg. Men, det synes jeg også. Altså lad os da håbe, vi kommer til at have dem mindre. Ja, end vi gjorde før. Så er det nødt til at råbe efter os nu. Ja. Det er selvfølgelig også træls, men fuck nu det. Det ikke sker. Ja. Men i mindste bliver det ikke spist en dinosaur. Det er altid noget. Og det er godt, det ikke lever mere. Hvorfor snakker vi egentlig om dinosaurer lige nu? Jamen, det er jo fordi, vores næste indslag hedder Dino. Dino? Ja. Det minder mig om noget. Nå, jeg er med i den. Nå, ja!
Er det dig, der har med jæveren? Jo. Hold da op. Jamen, skal vi ikke så se dig? Jo, følg med her. Okay, vi var heldigvis ikke begyndt. Ja. Kom frit frem. Jeg gør ikke noget. Okay. Så vi gik til Lemon og købte sådan en masse til mig, så gav han os 100 kroner. Og de kostede sådan 24. Hold op, du havde da lidt af en hård dag på jobbet, må jeg sige der. Det var ikke helt nemt at fange de der dinosaurer. Jamen, så der endelig fangede den ene der. Kaching. Sagde det bare. Speaking of hård dag på jobbet. Mm? Ham her, han har vist også en rimelig hård dag på jobbet. Ja, det tør siges. Hold da kæft. Så skal vi bare lige se, hvor tjekke det ind blive på kontoret og se, hvor hård den er. Hvem fuck har tegnet den? Det er ikke mig, der. Det er lige min gennemsigtige bag mig. Og den er sat med dejlig. Gider ikke de her fucking Altså, Bjørn, han gider ikke have på kontoret. Det er jo også hans mening, men jeg forstår ikke, hvorfor. Den er sgu da pæn. Det var også mig, der tegnede den. Jeg ved, det er Carl. Det kan kun være Carl. Fordi der er ikke nogen, der vidste, han er Carl. Derfor er det kun Carl. Det er Carl. 100% Carl. Fanden, den p***en er der stadigvæk! Få den fjernet! Jeg gider ikke se på det. Preben! Hvorfor kommer du for sent? Sorry. Ja, det ved jeg egentlig ikke. Simpelthen ikke godt nok. Jeg gider det ikke mere. Jeg kommer af for sent hver dag. Vi skal finde ud af, om der lavede den p***en. Og den er der stadigvæk. Ikke, den er der stadigvæk. Jeg gider ikke se på den mere. Hvorfor ikke? Den er stor, fed og grim. Sorry, kom sen. Det er nu anden dag, hvor jeg har stadig tegnet den der. Der er ingen, der ved det. Men jeg har bare tænkt mig at holde det low key.
Er der nogen, der har set, hvor fanden Carl han er henne? Han er her ikke, men det er ham, der har tegnet p***. Du skal ikke bare anklage folk på den måde. Det gider vi ikke her på kontoren. Jamen det er sgu da ham, det kan kun være ham. Ja, der er det, han tager den, der p***er det. Altså, jeg overvejer at gøre det, men... Men det er ikke dig. Nej, desværre. Jeg ved ikke, om der er tegnet p***. Jeg har stress. Mine børn græder derhjemme, min kone har forladt mig. Alt sammen på grund af fucking p***. Jeg står til at miste mit arbejde. Jeg skal fornøje, om der lader den p***. Der er bare et eller andet over p***. Det er sgu da dig, der tegner p***. Dig, der tegner p***, du galet. Da Bjørn han så, jeg kiggede på de der p***, der vidste jeg godt, jeg var fucked. Så jeg gjorde det eneste mulige, det var at løbe. Jeg ved ikke, om jeg beholder mit job, eller hvad jeg gør. Men det var sjovt, så længe det varede. På vores kontor, der har vi en no p*** policy. Jeg gider ikke se på de p***. Han skal ikke sidde og søge dem. Han bliver fyret, når jeg får fat i ham. Jamen, så det var Preben, der har taget en p***. Det har jeg sgu ikke tænkt på, selvom jeg selv har søgt på nogle p*** et par gange. Fanden. Jeg skal have fat i den gut. Han fangede mig. Og nu er jeg blevet fyret. Fordi jeg kigger på p***. Det er ikke min skyld, vi har en no p*** policy. Jeg kan godt lide p***. Det var da sørgeligt, at ham Preben, han mistede sit arbejde. Ja, det var ikke godt. Nej. Men han kunne også bare følge reglerne. Ja, man skal nok lade være med at tage en tissemand på væggene. Jeg har i hvert fald lært, at det skal man ikke gøre, hvor jeg kommer fra. Jeg kunne godt trænge til en spisepause. Spisepause? Hvad er du sulten efter? Jeg tror, at jeg kunne få lidt risen i grød. Det er jo også december, men har du penge til det? Ikke rigtigt. Nå, men så faktisk godt, jeg kender en person, han kan lave en studenter risen i grød. Altså, så alle har råd til den. Så alle har råd til den. Så, se med her. Hej, og velkommen til mit madprogram. Jeg er Jens Hansen, og jeg skal lære, hvordan man laver studievenlig mad til billige priser. I dag, der skal vi lave risengrød. Der skal du bruge en tallerken og en ske. En mikrobølgeovn. Og noget risengrød. Vi kører med de lidt store ruller. De koster 10-20 kroner i Rema, eller Superbrugsen, Netto, mange steder. De er rigtig gode. Der er fra en portion til fem, alt efter hvor sulten man er. Og man skal altså passe lidt på, når det er, man åbner dem, fordi de kan godt, det kan godt komme lidt ud af toppen ret hurtigt. Jeg tager lige og fjerner skeen, så den ikke ligger i vejen. Og så er det bare hæld op til, hvor mange personer man nu er. Hvis nu siger, der var én portion, så har vi lavet til
så har vi måske lavet tre små portioner nu. Vi har valgt at lave det i 1 enkelt tallerken, ligesom for at spare på vandet og opvasken. Det vi så gør, det er, at vi lige stiller den i mikrobølgeovnen. Og den kan man give på max op til 2-7 minutter. Jeg vælger lige at give den 6, for jeg godt kan lide den lidt varm. Man kan også spise den kold, og så minder lidt om om risalamande. Så. Vi tager den ud midtvejs for at røre lidt rundt i den, så der kommer varme i hele grøden. Vi skal huske på, at det griser lidt, men det må det også gerne. Det vil være. Skal vi ikke bare lave det hele? Det gør ikke noget. Det er ikke alle sammen har været i. Skærer vi det lige en runde til, så det danner sig lidt. Nu giver jeg det 5 minutter. Det synes jeg er meget passende tid. Efter det så har været i anden gang, så kan man, hvis man er til lidt stærk mad, vælge at proppe en smørklat i, så har vi valgt at bruge en god klat. Og så har det faktisk bare lige at give den et minut. Så er den jo sådan set meget færdig. Nogle mennesker kan godt lide at bruge sukker eller kanel. Nogle blander det, så man både kan få sukker og kanel. Jeg tror, vi kører den ind med kanel i dag. Og det skal bare lige være sådan, så det dækker et fint område. Og så er der faktisk nem aftensmad til 2-5 personer. Det koster 20 kroner, hvis man for eksempel bare er én. Og det bliver billigere, jo flere man er, hvis man vælger at splice. Så nu kan I jo bare invitere vennerne hjem. Ses i næste uge. Laber. Det var da en sørgelig løsningsgrød. Det var det. Det kunne han have gjort bedre, hvis jeg må være ærlig at sige. Og der er også noget andet, der er sørgeligt. Hvad er det? Det er, hvis man lever sit liv for hurtigt. For hurtigt? Hvis man hopper for meget til konklusioner og ikke når at nyde tingene, som de er. Har det her tilfældigvis noget at gøre med det næste indslag, vi skal se? Det kan godt være. Hey Jenny, kunne du måske have lyst til at gå ud med mig? Ja. Jeg var der giftes. Hvad fanden du?
jeg har ikke flere bånd. Vil du bruge at tage denne mand som din ægtefælle? Ja. Nej. Jeg erklærer hermed gift. What the fuck? Jeg har ikke mindre... Tillykke, det blev en dreng! Hvordan er festen? Nej tak. Tusind tak for dit søn, Makker. Hvad? Jeg smutter lige. Endnu en. Nej tak. Jeg ved ikke. Og nu skal vi få noget, der var hurtigt, til noget, der er endnu hurtigere. Det er nemlig Teknotorben! Kommer lige her. Med fans. Ja. Hvad er det, du laver herinde? Hvad fanden laver du, mand? Skal du afbryde mig? Du står og danser for en green screen. Jeg står sgu da bare og lave en normal techno-torben for satan. Jamen det er for fanden, det er jo hvad din fans er for helvede. Har jeg fans? Her er det! Hælge dig så. Hvad er satan? Hold da kæve. Skal vi ramme noget techno sammen? Jeg er altid glad, når jeg skal tage Torben. Du er fandme god til dans. Jamen så ikke. Eller, tage med Torben. Det er tage med Torben. Jeg er en helt anden person. Jeg hedder Victor. Ja, præcis. Undskyld, det var ikke meningen, jeg skulle... Ja. Det er okay. Ja. Men the times are a change, and the times are of joy. Og det hedder vores næste indslag også. Times of joy. Sidste gang i Times of Joy. Erik har mistet alle pengene til sin succesrige vareulve og bavian farm under mystiske omstændigheder. Men Alicia rykkede hurtigt ind og tilbød at hjælpe hende ved at købe farmen. Hvad vil der ske med Erikas farm? Find ud af det i dagens episode, Tid og Djævleløjer. Så hvis du bare skåner lige der, så skal det hele nok gå. Stop, Erika! Du må ikke gøre det, ellers vil du fortryde det for evigt. Hvad? Hvem er du? Mit navn er Maximilian. Jeg kommer fra fortiden for at advare dig omkring Alicia prøver at snyde dig. Hvad? Nej, Alicia er min bedste ven. Ja, og hvordan i alverden ville du også kunne vide, hvis jeg snød hende? Fordi Alicia er mit barn. Hvad? Ja. Hun ønsker at overtage din farm, så hun kan forvandle alle dyrene til håndtasker. Alicia, hvor kunne du? Det er lige meget. Selv hvis du ikke sælger din farm til mig, kan du alligevel ikke redde dine dyr. Det er ikke sandt. Der er en måde. Erika. Når du gifter dig med mig, så kan vi redde din far. Bedste far! Stille! Hvad siger du, Erika? Jeg ved det ikke. Kom nu. Okay. Yes! Nej! I kan tro nej. Hvis jeg ikke kan få farven på lovlig vis, så forventer jeg, at jeg kan tro til håndtasker. Ja,
Alicia, tænk dig om. Du vil ikke gøre det her. Har. Jeg har myrdet mine forældre, min tante, mine skolekammerater og 13 af mine 29 unge identiske tvillinger. Nej, du har brug for en hobby. Siger sidste ord. Erika, hvad sker der? Åh nej, hun er blevet besat af djævlen. Hvad skal der ske, nu hvor Erika er blevet besat af djævlen? Er Maximilian virkelig fra fortiden, og hvordan vil han reagere på, at han er forlovet med djævlen? Sikkert fint nok, for alting kan lade sig gøre i en fucking soap. Har du nogensinde gået ud? Okay. Jeg blev overtaget en dæmon. Ligesom hende der, pigen gjorde. Nå! Det var da ikke godt. Nej. Ved du hvad, det er ikke godt? Nej. At gå ned i sådan en parkeringskælder. Du er sådan helt alene. Og det gør jeg tit. Ja. Man kender også det, når der kommer nogle mennesker mod dig. Hvor og hele tiden. De har bat og baseballbats og sådan noget. Som rejsbær. Ja, sådan ja, det sker faktisk tit, om du tror. Og det er faktisk blevet filmet. Seriøst? Det er det. What? Og det er vores næste indslag, som desværre også er vores sidste indslag. You can't escape me. You can't escape me. Og det kunne de altså ikke. Det kunne de. Nej, altså det var ikke mig, de kunne løbe fra. Fordi jeg var der slet ikke. Nej, men det var jeg også glad for. Ja, det var egentlig meget godt. Så. Men desværre så kan vi godt flygte for jer, ikke? For det er vi nødt til at gøre nu. Det var vores sidste indslag. Yes. Denne gang. Desværre. Det har været rigtig hyggeligt. Det har det. Det har været... Og 9 hele indslag, det var altså noget af en journey. Det er ikke hver dag, man får det. No. Og ved I hvad? Vi er også tilbage næste uge. Seriøst? Og ugen efter det. Seriøst? Og vi bliver ved. Og ved. Og ved, og ved. Og ved, ved, ved. Men hvis man skal se det, hvornår kan man så se det? Man kan se det på fredag. Hver fredag. Hver fredag? Klokken 21 på Kanal Østjylland. Hver fredag klokken 21? Hver fredag. Hold da op. Og hvis jeg nu ikke ser fjernsyn? Jamen så kan du gøre en tjek vores YouTube-kanal på Monsun TV Østjylland. Seriøst? Har vi også så hvis du vil følge med i vores liv på linjen, så kan du gå ind på Instagram. Medielinjen. Det vidste slet ikke fandt. Det gør den. Hold da. Så er der også vores Facebook. Ja. Hvor der også er nye indslag. Ej, ja, altså vi har hele 3 sider. 3 steder, man kan se os. Og det er også Monsun TV. Hold da kæft, mand. Nå, men så er jeg jo nødt til at følge med næste gang. Altså. Det er du. Altså. Og det er du også. Så følg med. Mange tak for i dag. Moin. Moin.